Hej og velkommen til denne video, hvor vi vil bevise Pythagoras læresætning. Jeg har skrevet den op her. A i anden plus B i anden lige med C i anden. Det er jo siderne i en retvinklet trekant. Jeg tegner en her. Jeg har den rette vinkel hernede. Og A og B er de to kateter, og C er hypotenusen. Denne sætning vi vil bevise. Ideen i det her bevis er, at vi vil beregne et areal på to forskellige måder, som selvfølgelig må være ens. Til det har vi brug for en figur. Jeg tegner her en firkant. Det er en kvadrat. Alle vinklerne bliver rette, fordi den er lavet ved, at vi har taget vores trekant. Her, vores kendte trekant med sidelængden A, B og C, nede i det ene hjørne. Forlængelse af den har vi en tilsvarende trekant med siderne længderne A, B og C. Og sådan fortsætter vi. Så vi har A og B og C, og A og B og C. Summen af de her to vinkler må være 90 grader, så derfor har vi også 90 grader her. Så derfor har vi også et kvadrat inde i midten. Og det er altså det her midterste kvadrat, vi vil beregne arealet af. Det kan vi kalde for A. Skal vi finde arealet af det her kvadrat, så ser vi, at alle sidelængderne er C, så vi beregner arealet ved at skrive C gange C eller C i anden. En anden måde, vi kan beregne arealet af A, det midterste areal på, det er ved at sige, at vi tager arealet af den store firkant, som ligger yderst her, og så bagefter trækker vi arealet af de her fire trekanter, der ligger i hjørnerne fra. Det skriver vi op. Den store firkant har sidelængden A plus B. Så skal vi finde arealet af den, hvor vi siger A plus B i anden. Så skal vi trække de fire trekanter fra. Så vi har minus 4 gange arealet af en trekant, en halv, højde gange grundlinje, en halv. Her har vi så højden svarer til A, og grundlinjen svarer til B. Halv gange A gange B. Okay, det her udtryk kan vi gøre lidt pænere. Vi bruger først en kvadratsætning på første del. A plus B i anden. Det er det samme som at sige A i anden plus B i anden plus 2 gange A gange B. Den sidste del, der kan vi gange 4 og en halv sammen. 4 gange en halv, det er 2, så der står minus 2 gange A gange B. Det her kan vi reducere yderligere. Forkort det lidt. Der står A i anden plus B i anden. Så står der 2AB minus 2AB. Så vi trækker det samme fra, som vi lige har lagt til. Så det går ud mod hinanden og forsvinder. Så nu står der bare A i anden plus B i anden. Som et udtryk for arealet af midten. Det har vi også regnet ud herop til at hedde C i anden. Så derfor må de to være lige med hinanden. Så der kommer til at stå C i anden er lige med A i anden plus B i anden. Og A, B og C, det er jo de samme, som der er heroppe. Så derfor har vi nu bevist Pythagoras læresætning. God fornøjelse med det videre arbejde.